Et møde i den fine gamle presseklub i Thailand er slut. Men i panelet er der en, der ikke har rejst sig endnu. En ældre dame, velklædt og med sin tale foran sig, bliver siddende lidt. Choi Ming er Sambat Sampons hustru, og hun er rejst fra Laos til Bangkok for at fortælle om sin mand, der for 2 år siden forsvandt. He is a very soft-spoken person. He is very gentle. He loves nature because Han er en rolig person, der elsker naturen. Han er en helt almindelig mand, fortæller hun. Men helt almindelig er Sambat Sampon ikke. Faktisk er han ganske velkendt i Asien. Han er en efterspurgt foredragsholder og vinder af Asiens svar på Nobels fredspris, Magsaysay-prisen. I december 2012 blev han kidnappet. On the day that he was disappeared, he was actually going home with me. Den dag han forsvandt, var han på vej hjem sammen med mig. Jeg kørte i en bil foran ham, og vi var på vej hjem for at spise middag sammen, fortæller hun. På vejen blev Sambat Sampon stoppet af politiet. He got out of the car at the request of the police and walked into the police post. Han steg ud af bilen på politiets opfordring og gik ind på politistationen, fortæller hun. Hun ved det, fordi hun hurtigt efter mandens forsvinden skaffede optagelser fra et overvågningskamera i nærheden. We saw a motorcyclist coming by and drove his jeep away. And then a white truck came, and he was taken in a white truck. That was the last time I saw him. Vi så en motorcyklist ankomme og køre hans bil væk. Derefter kom en hvid bil, og han blev sat ind i den bil. Det var sidste gang, jeg så ham, fortæller Choi Ming. Det er det laotiske politi, der står for efterforskningen af sagen. Men der har ikke været nogen seriøs indsats, lyder kritikken. Den internationale kommission for jurister, en sammenslutning af udvalgte advokater, udgiver derfor nu en rapport med en hård kritik af myndighederne. The investigation seems entirely inadequate. Some very basic steps, for instance, looking at closed-circuit television footage, looking at... Politiet mangler nogle helt elementære ting i efterforskningen. De har ikke kigget tv-optagelsen igennem eller fundet frem til mobiltelefondata. De har heller ikke afhørt vidner eller eftersøgt nummerpladerne på de 2 køretøjer, fortæller Samse Rifi, der er Asien-direktør for komiteen. Forklaringen på den mangelfulde indsats er enkel. Det er den laotiske regering selv, der står bag kidnapningen. There is the involvement or the complicity of state actors. Sambat was last seen at a police check. Sagen betragtes som en tvungen forsvinding, og det betyder, at staten er involveret, siger han. Sambat Sampons sag er langt fra enestående. Der er tusindvis af lignende tilfælde i Asien, siger advokat Ankana Nilapachit. Siden hendes egen mand forsvandt på lignende vis for 10 år siden, har hun arbejdet med at dokumentere forsvindingerne. Since 1980, there have more than 50,000 cases in Asian. Siden 1980 har der været mere end 50.000 tvungne forsvindinger i Asien, og i dag er der stadig omkring 40.000 uopklarede sager, siger hun. Men det er svært at stille nogen til ansvar, fortæller hun. We have a lot of high-profile cases, but they have no documented. Vi har mange sager, men vi har ingen lovgivning, så vi kan ikke kategorisere det som en forbrydelse. Derfor er det problematisk at retsforfølge gerningsmændene, siger hun. På det punkt skiller sagen om Sambat Sampon sig ud. Her er beviset på overvågningsvideoen, der er sket en forbrydelse. Og det er præcis derfor, Choi Ming, NGO-direktørens kone, sidder i panelet i Bangkok og fortæller sin historie. Hun håber, at rapporten bliver læst af folk, der har magt til at øge presset på den laotiske regering. I virkeligheden er det blot et enkelt spørgsmål, som myndighederne skal svare på, mener hun. I'm very, very concerned. All I want and want to know is, where is Sambat? Jeg er meget, meget bekymret. Det eneste, jeg vil vide er, hvor er Sambat, siger hun.